Hvordan har du det med, at mor hun sover nu her? Jamen, jeg synes faktisk, det er fint nok, fordi jeg synes virkelig, det er godt, at hun bliver udhvilet, for vi får en lang uge foran os, hvor vi skal lave en masse til Rønne og ud i haven og rydde skuret, og du ved alt det der. Så det er meget godt. Er der flere spørgsmål? Glæder du dig til, at vi kommer her på onsdag? Ja, det kan man altså godt sige, fordi jeg har savnet mor rigtig meget. Alle de uger, hun har været væk. Jeg ved godt, det har hjulpet for hendes knæ, men vi har alligevel savnet hende, mig og min husband. Så jeg vil bare sige, at jeg faktisk har savnet hende, og jeg elsker hende. Det var bare alt. Er der flere spørgsmål? Det tror jeg ikke. Jeg tror bare, at vi stiller over til din mand. Jeg har hørt, at her i sommerferien, når I kommer hos jeres mor, så skal I på en restaurant. Hvordan har du med det, og hvad glæder du allers mest til ligesom at spise der? Jamen, altså, hvad jeg glæder mig mest til? Jeg glæder mig rigtig meget til at smage på maden. Jeg håber virkelig, der er sådan en masse forskelligt. Jeg har aldrig nogensinde smagt sushi før, så det bliver en stor livsglæde for mig. Og jeg kunne også godt tænke mig at smage stegt lever, for stegt lever. Er der noget, der lyder lækre end det? Nej, det tror jeg vist ikke lige. Og ellers så tror jeg bare, at jeg godt kunne tænke mig at smage nogle syltede blommer. Ja, måske til dessert med noget jordbær iste. Jeg ved det ikke rigtigt. Nu får vi at se. Men ja, det var ligesom det, jeg glæder mig allermest til. Også bare hygge sammen med mor og mormor og Philip og Jasmin. Det bliver bare så hyggeligt.